Det her det er så en manuel skydelærer. Det som den her skydelærer den kan gøre, den er i stand til at måle 4 forskellige målinger af en enhed. For eksempel man kan måle dybden her. Vi har et emne her. Så kan man måle dybden her. Og så kan man måle, højden med den her om bag i her. Der. Så kan man måle, længden. Og så kan man så måle den, indvendige måling her. Der. Og med den her skydelærer her, der kan man se, at det her det så er i centimeter, så man skal lige gange det med, med 10 for at få det i millimeter. Og så her på toppen her, så kan man så se, at der er en inches, som er tommer, kører her. Men det er relativt sjældent som industritekniker, at man bruger det. Og for at få en præcis måling, som for eksempel 11,5, så skal man rykke den op her. Så når kan du se, nu er du på 10, så er der de her små, ligesom streger her i bunden, som der er 1/20 af en millimeter. Det vil sige, hvis du skal have 11, så kigger du på 0 hele vejen her til venstre, og den skal så line op med 11. Og så hvis den skal være 11,5, så kører du den langsomt til venstre, indtil den så liner op med 5-stregen her, som der liner op der. Det kan du se der. Yes. Ja, det var så det omkring en manuel skydelærer. Så rykker vi videre til en digital skydelærer. En digital skydelærer er en del nemmere, fordi man har et display lige her, som viser så, at det præcise måling i enten millimeter eller tommer. Det er meget hurtigt at se, og så og det kan også godt slås i tommer. Og nogen vil sige, at den er mere præcis, men det afhænger også af, hvilken kvalitet man køber den i.